Cuando no has hablado tú. Tror du, det tømmer min allerede reaktion på sælgen? Jeg passerer det synk. Hvordan føles det i starten i forhold til nu? Eller omvendt? De brænder hele vejen. Det brænder hele vejen? Ja, det gør det. Også i starten? Ja. Ikke så meget i starten, men nu gør det da. Hvad med maven? Briller den også? Nej. Ja. Bare i synk. Ja. Når du snakker, så kan jeg faktisk mærke alt chili herovre. Nej. I morges var det alt rødvin, jeg kunne mærke. Ja, men nu har du så ændret konsistens, ja. Men vi gav ham et godt råd, det var lige at... Det var en dejlig konkurrence. Men jeg kommer til en job. Men du er ikke gået op endnu. Jamen jeg kommer ikke til at æde det. Jeg kan ikke... Altså jeg kan jo mærke, at jeg ikke kan få den ned med. Om du bruger dig mælk eller ej, så er det altså sådan, du giver op. Det er i hvert fald det klogeste at gøre. Det er hårdt. Ja, det er det. Det er ikke noget, man skal træne sig til så næste gang. Det skal altså ikke gå ud over vores forretning, at du ikke kommer herind og handler mere. På grund af, at de har givet dig så ondt en chili. Det må det altså ikke. Hvad skal forvirre dig? Jeg prøver at snakke lige med noget brød igen, men jeg kan ikke synes, at jeg ikke kan synes. Vil du ikke prøve at smage, når han er færdig her? Nej. Jeg har noget til. Hvem er kæresten? Skal han ellers prøve? Skal lige svinge mig, at jeg så godt tager trin folk, ja. Jo, det mener jeg. Jeg har sgu godt meget tid til det. Hvad er meget tid tilbage? Kan I prøve at tjekke med en sekund? Tilbage. Så hedder det enten, tag det helt og guft det ned, eller? 6 eller 20 minutter og 20 sekunder. Er der tilbage? Jeg giver op. Det gør jeg. Jeg kan ikke søge. Tak for konkurrencen. Ja, tak for konkurrencen. Jeg giver op. Der er ikke noget med så til. Så tager du noget mælk, og så skal vi lige klappe af ham. Det er ikke fordi, det er nødvendigt. Det er fandme modigt gjort. Hvis det brænder, tag noget mælk på sikkert. Bare sådan, bare, ikke slugt det, bare læg det ind i munden. For det er dem, bare... Det opløser til ind i munden. Du skal ikke slugt mælken. Du skal bare have det ind i munden. Ikke vende, det går mere. Skal jeg kone ikke spise lidt? Hun har vendt til Thailand jo med. Men tag noget mælk. Jamen det er ikke fordi, jeg kan bare synge det. Nej, bare ikke mælk. Det er varmt i munden, eller sådan rigtigt. Ikke mere. Nå, så vil jeg da gerne smage. Nej, det får du ikke lov til. Nej, jeg bare spørge mig. Så må mor og far selv tage ansvar for, at han spiser. Vi har en aldersgrænse, der hedder 18 år. Så om det giver ham noget, det bestemmer I selv. Men du prøver i hvert fald resten. Så hvis der er nogen, der siger, om det kunne jeg sagtens klare, så kan de bare prøve at smage. Kom nu, han skal smage lidt. Bare en lille bid. En lille bid. Kom så. En lille bid bare. Og det skal være det røde, det skal ikke være kanten. Du skal lidt sådan lidt af... Ja, sådan. Lidt af det gode, kom nu. Ja. Du skal ikke synge det. Bare ud i skraldespanden med det. Det er særligt.
Drik noget mælk. Du må gerne synge det. Kan du stærk synge? Man kan ikke smage noget som helst. Jo, chili kan jo godt. Må jeg bare prøve? Han lige kom med til... Mønne? Ja, så... Du skal bare drikke noget mælk, hvis du skal. Det er det nok, den er det. Der kommer lige en kop der. Skal vi have sådan en portion med i morgen? Han har allerede givet op derovre.